Besøg ProDisplay i vores lokaler, der er smukt beliggende ved den gamle klædefabrik i Hørsholm. Vi tilbyder en lang række produkter, der hver især får jeres varer til at sælge i butikken. ProDisplay er en del af Deko-gruppen, der er Danmarks største producent af displays og POS-materialer. Vi kan producere alle opgaver in-house eller på vores fabrikker i Østeuropa. Du finder ingen, der kan levere hurtigere end os og til meget konkurrencedygtige priser. Lad os vise jer vores mange muligheder for point-of-sale-produkter, der kan fås i de former og materialer, der støtter jeres produkt i butikken. Vores dygtige konstruktører og designere er altid klar med en kreativ løsning. Vi laver emballager til fødevarer, smykker, luksusvarer og meget andet. Under hele processen bliver du serviceret af det samme salgsteam, bestående af en designer, en projektleder og en sælger. Vi udvikler og producerer permanente displays i alle materialer, i præcis den størrelse og det design, der passer til din virksomhed. Lad vores 3D-designer udvikle ideen og komme med et flot 3D-oplæg til, hvordan din løsning skal se ud. Hos os er dit behov 100% i centrum. Vi er ikke bundet af en speciel produktionsform, men arbejder som agenter for mange dygtige virksomheder i Europa og Asien. Det er vores opgave at vide, hvor netop dit display skal produceres under hensynstagen til kvalitet, leveringstid, logistik og pris. Du får lokal service af vores dygtige salgsteam, samtidig med, at du får den optimale pris og leveringstid fra vores globale netværk af specialiserede leverandører. Teknologien udvikler sig lynhurtigt, og vi er med på forkant. Kontakt os og hør mere om vores spændende nye løsninger inden for lyd, lys, lugt og bevægelse. Lad os stå for produktionen af dine tryksager, når du bestiller kampagnematerialer. Du sparer tid, og vi står inden for kvalitet og levering, naturligvis til konkurrencedygtige priser. Kontakt ProDisplay, så behøver du kun at handle ét sted. Vi er over 100 dygtige fagfolk i vores organisation, der står parat til at hjælpe med dine opgaver. Det er vores håb, at vi kan skabe langvarige partnerskaber med vores kunder og leverandører. Derfor er det vores vision at skabe branchens bedste arbejdsplads, så vi kan tiltrække de dygtigste og mest kompetente medarbejdere. Kun på den måde kan vi gøre det nemt for dig. Kontakt os. Vi sidder klar. Du kan se mere på prodisplay.dk.